4 mm genindgang, så er du rigeligt. 4 i 1. Og så ned sådan her. Hen, op, ned sådan der. Og så skal du lige regne ud, hvor meget der er. Fordi den næste tror, der er... Og så på 2 meter 1 i 1. Nogen forskel. Det vil ikke komme til. Okay. Det skal være sådan en ting. Det skal ikke være alt for sådan. Det er ikke bare. Nej, det skal nemlig det. Forestående er, at Teknologisk Institut får blandet ind i en fugtsikring af stedet her allerede fra starten af for 2 år siden. Og så har det været sådan, at vi har givet det nogle forskellige former for anvisninger, som i principielt er gået ud på, at vand skal tages ved kilden, så vandet ikke kommer ind i konstruktionerne. Og så har vi fulgt udtørringen af de renoverede blokke i de her cirka 2 år, og sammenlignet det med udtørringen af de blokke, som ikke er renoveret, for man kan se, hvordan det ser ud. Og så har det været sådan, at de startede med at være meget våde, og så har de renoverede blokke blevet mindre og mindre våde, hvor de gamle blokke forblev våde. Og så efter at man har indskåret en fugtspærre, som vi har anbefalet, og så forskellige andre ting, så har man så lukket bygningerne igen. Og da bygningerne blev lukket, så viste det sig lige pludselig, at så blev disse vægge meget våde igen, så de stort set var lige så våde, som de var, før vi startede udtørringen. Og det vil så sige, at det vand, som skulle tages ved kilden, på en eller anden måde, er kommet tilbage, fordi der er nogle ting, man ikke har gjort ordentligt. Og det vi nu skal finde ud af, det er, hvad er det, der ikke er gjort ordentligt? Og det vi tror, der ikke er gjort ordentligt, det er noget med sokkelpudse, asfaltering, vanddæksbehandling af pudsen, noget med fugtspærren, som er blevet kortsluttet, så vandet kommer forbi fugtspærren og løber op i murværket inde bagved. Her suger det pænt, ikke? Ja, det skulle det gerne. Det skulle det gerne gøre, også herinde, ikke? Jo, der har vi lavet huller. Gør det det? Altså prøv lige på asfalten også. Ja. Sådan, der løber det nedad. Så løber det. Så det suger i hvert fald ikke sådan voldsomt meget. Der. Det gør det så hernede igen, ikke? Ja. Fordi det jeg forestiller mig, det er, at en ting er, at det render af, så kan det stadigvæk godt suge langsomt. Og det vil sige, at vi skal have nogle flere med, som vi kan lægge op på noget vådt sand med bunden i vejret. Så skal vi ind bagved. Og have en hel sten med ud. Nej, ikke nu. Nej. Jamen, det vil jeg gerne have. For jeg har nemlig den idé, at det kunne være, at der er en god nok vanddæks, der ikke virker, men som når den er blevet tør, og den har fået lov til at binde af, måske viser sig at være vandsugende. Lad os lige se. Det er klart. Jeg tænker bare også. Ja. Fordi der er langt derfra dernede. Og den skal jo ikke danse for meget. Okay, nu tænker vi selve varmetråden kun. Suger inde bagved. 102. Suger vanddæksen? Det vil jeg sige ja til. Det er godt. Fordi så er vi færdige med den sag.